Vi bygger næsten altid til kampen. Altså, vi laver banen til kampen. Vi bygger ikke til træning. Vi bygger til kamp. Og det vil sige, så laver vi en håndboldbane, mm. og den kan vi så tilfældigvis også træne på. Hvorfor ikke vende om? Nå, bare for at sige, de aktivitetsarealer ja, oplever vi er voldsomt under opbrud. Så vi arbejder med en idrætshal, hvor forsamlingshuset ligger i midten.